nej, jeg har mistet min sæk. Den er blevet væk. Stjålet og brændt i tu. Hvad skal jeg gøre nu? Vi har hans sæk, og nu er den væk. Brændt som en mælkekarton, og sprit, hvor er det fjong. Halabalula, matik kan nok tit, alla shalula, kalubabnik. Vi hjælper dig, hvis du er i nød, også selvom du er død. Og så er vi super sej, og sejler en sæk til dig. Ej, altså ham der Claus, han er også bare super lækker. Ja, børn. Hallo? Så, hvordan er bilen slukket? Ja, vi har team. Hej. Ja, det er godt. Godt. Ja. Så. Ja. Så, vær så stille. Godt. Ja, i dag, der skal vi se næste afsnit af julekalenderen. Ja. Ej, hvor nederen, mand. Nej, det kan vi godt glæde. Super nederen. Det kan vi godt alle sammen glæde os til. Fuck dig, svin, mand. Nå, godt. Så. Nu sætter vi den i gang. Godt så. Ja. Julemanden, han kommer lige, han er lige derovre. Lad os slå ham ned og stjæle hans sæk og brænde den. Det er aldrig nogensinde nogen børn, der får gaver igen. Skal jeg ringe til Steffene? Vi kommer lige med sammen. Jeg har en god veninde. Hvis det var min hund, så skulle det klippes. Jeg kan ikke tale, før jeg har mit gebis. Lad os komme afsted og finde det. Har du det, mand? Nej, du har det heller ikke. Shit. Shit. Det er dejligt, at du har ham. Kom nu. Nu bliver jeg hen. Ja, måske. Ej, vi skal købe en sodavand, hva'? Ej, vi har ikke penge. Ej, Pepsi Max. Kom nu, Bonnie. Ja, man skal jo lige kigge lidt på sig selv, ikke? Ja. Ej, helt ærligt, seriøst, der er ikke mere strøm på min telefon nu. Jeg bliver nødt til at ringe. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Jeg skal lige... Nej, nu bliver jeg nødt til det her. For helvede! Hvad er der galt? Jeg ved ikke, hvad det er, men kig på det. Det er jo gebisset! Hej. Ja. Bonnie! Ja. Hvad? Du fandt det! Du fandt gebisset! Okay, vi ses klokken 2 så. Ja, det er i orden. Godt, hej. Hvad? Du fandt gebisset! Ej, hvor er jeg bare god, mand. Nå, hold det lige. Nej, seriøst. Ja, det var godt, vi fandt det. Så, ja. Ja, så kan vi få fat i det selv. Det var det. Det
Højt æret shaman. De onde spejder har stjålet min sæk. Og de har også brændt den. Så nu er det umuligt, at børn kan få gaver igen. Så julen er ødelagt. Så kunne det være muligt, at du på nogen måde kunne hjælpe os med at få en reservesæk. Jeg vil meget gerne hjælpe dig, men desværre så kan jeg ikke gøre noget uden min magiske stok, som spejderne tager. De fordævnende spejder. Vi må have fat i den stok. Så er man langt op. Goddag alle sammen. Nu er det blevet tid til rulleteksterne. Nu er afsnittet slut. Det var rigtig hyggeligt, Og nu kan vi gå hjem. men først skal vi se Rulletekster, de kommer rullende nedefra. Rulletekster, de kommer rullende nedefra. De fortæller om skaberne af denne fantastiske julekalender. Og skuespillerne, de er Sofie, Anna, Thor, Helena, Mette, Katrine. Og det var os alle sammen. men vi har jo også Maria. For elendig kameraføring. Du tænker sikkert, at det er fuldstændig Ligegyldigt, men i vores hjerter, der banker der en lyst til at skabe julekalender med rulletekster. De kommer rullende nedefra. Rulletekster, de kommer rullende nedefra. De fortæller om skaberne af denne fantastiske julekalender. Og skuespillerne, de er Sofie, Anna, Thor, Helene, Mette. Katrine. Du tror nok, at du slipper nu, Men nej, for rulleteksterne er lange. og mange. De betyder meget for os. Og tak fordi du ikke slukker. For de fantastiske rulletekster, de kommer rullende nedefra. Rulletekster, de kommer rullende nedefra. Men vores smukke navne på, Så I altid vil huske os. så menneskerne bag denne Fantastiske julekalender, som er den bedste i hele verden. som har de fantastiske Rulletekster, de kommer rullende nedefra. Rullende, så smukke, så skønne, så dejlige, så yndige, så hyggelige.